Vi så lige en rotte, formentlig, der løb ind her. Så sådan er det. Vi har sat fælder op. Vi har haft nu haft fælder op i 3-4 dage, tror jeg. Men de er ikke gået i dem endnu. Så det kan være, at vi skal købe nogle flere fælder og sætte op. Så må vi jo se, hvad der sker med det. Men vi skal også have lukket de her huller. Man siger jo, at hvis hullet er stort nok til, at en rotte eller en mus kan få hovedet igennem, så kan de også få kroppen igennem. Så sådan er det. Men jeg vil gerne lige lave nogle lidt pænere afslutninger, end det, man har lavet med det. Jeg kan prøve at vise en ude i entréen, som jeg ikke synes er så pæn. Hvis du er ny til vores kanal, så investerer jeg i ejendom sammen med min kone, Sjøren. Jeg hedder Pal. Hun hedder Sjøren. Vi har 12 ejendomme. Vi er i gang med vores 11. udlejningsbolig, som formentlig bliver et flip. Og der har vi jo så blandt andet installeret naturlige luftrenser, som er lavet af 100% miljøvenlig plastik. Hvordan man så end gør det. Så der er kommet en luftrenser her, og en luftrenser der. Vi har nogle flere, som skal herud. Så sætter vi en hel masse planter op og bruger dem til at rense luften. Vi har også affugter, som vi kører nogle gange. I denne her video en lille kort opdatering på, hvad der er sket siden sidst, og nogle af vores tanker. Så vi skal jo snart til at isolere huset, og vi har faktisk fået tilkendt tilskud til 2 års huse indtil videre fra den her pulje. Man kunne søge ind på sparenergi.dk. Så på onsdag skal vi isolere et af vores huse. Og så er der et andet hus, hvor vi mangler sådan en de minimis erklæring, tror jeg det hedder, som lige skal udfyldes, og så kan vi isolere et hus mere. Vi håber så også snart, at vi får til det her hus, så vi kan få penge til at isolere loftet her også. Her skal vi lige have fjernet det her, for det er jo utroligt grimt lavet, og så fylde det her hul op, før vi begynder at isolere. Med isoleringsmaterialer er der faktisk løbet ind i, at vi har lidt mangel på hvad hedder det, flamingokugler, eller vi bruger sådan noget, det hedder så EPS-granulater, det korrekte betegnelse for flamingo. Men der var vores leverandør lød tør, så vi prøver lidt med glasuld i hulmurene i stedet for, indtil de kan levere flamingo igen. Men faktisk med glasulden kan vi komme helt ned på en lambda-værdi på 34, så det kan faktisk isolere helt op til 13% bedre. Så det er ikke så skidt, at det ikke er godt for noget, men hvis man skal have isoleret på loftet, så vil jeg anbefale papiruld, fordi lambda-værdien, isoleringsværdien af papirul er noget højere end glasul. Fordi det kan komprimeres på samme måde, så glasul er mere luftigt, hvor papirul er lidt mere tungt. Så man bruger også næsten dobbelt så meget materiale på isoleret loft med papirul, end man gør med glasul. Så, men sådan er det. Og så er der selvfølgelig også stenul, men der er så 2 måneders leveringstid lige nu på det, så det har vi ikke kastet os så meget over endnu. Men indtil videre, så isolerer vi i hvert fald med 5 forskellige materialer, og ja, så må vi jo, når vi ikke kunne få flamingo, må vi så prøve med glasulden, men det er jo også ganske fint, hvis det kan isolere med en lambda-værdi på 34. Det er ganske, ganske flot. Nå, men siden sidst har jeg også, jeg har pillet toilettet af, og så har jeg sat et nyt toilet på, og så har jeg pillet det der bademøbel af, som, hvor der ikke var noget, der var ikke noget afløb på. Så bademøblet af. Jeg kunne desværre ikke sætte toilettet helt på, fordi slangen ikke er lang nok, så jeg skal lige have fat i en lidt længere slange til at sætte på der. Men ellers så virker toilettet også bare med en spand vand. Jeg har ikke monteret det nu, fordi vi skulle lave noget med gulvet og med fliserne og med væggene. Så det kan godt være, at jeg lige skruer en skrue i, men så er det også lige det for nuværende. Vi skal også ud og isolere en hulmur i morgen, så skal vi lige have slangen med, så vi kan bruge den til at isolere. Vi skal ud og isolere med flamingo i et hus i Nørre Alslev. Så hvis man undrer sig over, hvad sådan noget hulmursisolering koster, så er det ca. 100 kr. per kvadratmeter, man skal have isoleret. Det er sådan en meget normal pris. Og prisen på loftisolering, hvis man skal have sådan noget papiruld eller
Glasuld, den ligger så på mellem 100 og 125 kroner per kvadratmeter for 250 mm isolering lagt oven på almindelig isolering. Så det er faktisk ikke så dyrt at få isoleret nu i de her tider, hvor varmeregningerne de bliver dyre, især hvis man har troet, at man gjorde et kup og installerede en varmepumpe og købt elbil. Så det kan godt være, at man muligvis bliver lidt ked af det her den her vinter. Så vi har også kigget på, skulle vi have varmepumpe her i stedet for træpillefyret, men træpillefyret er simpelthen vinderen. Også meget billigere i reparation. Der kræver godt nok lidt mere indsats, medmindre man installerer en stor silo. Man skal jo kigge til sit træpillefyr en gang om ugen. Men meget billigere, meget nemmere at reparere på. Nå, hvad er der så sket? Ovenpå, det er der så er sket lidt. Så der har vi fået forlagt det meste af gulvet. Tanken er at lægge det sidste i dag. Hej. Så vi gad ikke i går at hive bordrundsaven frem, så vi mangler lige det sidste, hvor vi skal bruge den. Men der er jo så kommet gulv på her, og for en gang skyld har jeg jo lagt det rigtigt med de rigtige afstande imellem. Det er jo fordi, vi skal sælge huset, så gad vi ikke at have den der bemærkning i tilstandsrapporten. Herinde har vi også er der jo så kommet nyt loft, hvis I ikke har set de seneste videoer. Og så er der også kommet gulv på herinde. Og så har vi nogle spots der, som vi har tænkt os at sætte op i loftet, og så få en elektriker til at tilslutte. Så vi må jo gerne selv sætte det i, bore hullerne. Vi må bare ikke sætte det til. Det skal elektrikeren gøre. Så, sådan er det. Sådan fordeler vi arbejdet. Vi havde også en aftale med en VVS'er om, at han skulle komme og lave varmeanlægget. Der var også en bemærkning i energimærket med, at vi har de her åben-luk-ventiler i det her hus. Apropos det her med at spare penge på varmeregningen, så er det sådan en åben luk, og det er ikke så hensigtsmæssigt, så skal vi have de andre. Men han sagde så, at de her, ikke tilløbsventiler, men fraløbsventiler på radiatoren, der er to forskellige typer. Den ene type, man skal skifte, hvis man vil have det her styring på, hvor man har sådan en termostat, der kan styres via ens smartphone eller noget lignende. Og dem kan man godt få, de sidder på indløbssiden, men udløbssiden, der er ventilerne, de er lidt svære at få fat i, fortalte han, så det er lidt skidt. Så, men vi har gjort klar til ham her, så han kan, når vi har gravet vores pap og sådan noget væk, så der er blevet åbnet op her, så der er plads til, at han kan arbejde. Der er en til rottefælde der. Så åbner op her, og åbnet op herover. Så skal vi lige have fat i vores tapetafdamper. Og så damper vi lige det her af her. Og så skal vi prøve at se med det her mikrocement. Så ikke sponsoreret eller noget, men jeg købte dem her til, jeg tror, 149 kroner for en spand. Det ved jeg ikke, om det er billigt. Men vi købte en masse af dem. Jeg tror, jeg købte 15. Så der er i hvert fald rigeligt at lege med af det her. Så jeg købte 10 i sølv og 5 i hvid. Og tanken var så at køre noget sølv på, og så prøve at blande noget af det hvide, og så blande det sammen med. Og så se, om vi kan lave et eller andet sejt mønster her med mikrocement. Og det samme i badeværelset. Og så prøve at putte det på alle overfladerne for at se, jamen, hvordan fungerer det, når man putter det på det ene og på det andet. Hvordan ser det ud? Så det er også et lille, lille projekt der. Så, jeg må hellere komme i gang med at lave noget, så vi har til klokken 3. Klokken den er nærmer sig 12:30 på en søndag. Så Sharon skal have noget dansk undervisning klokken 3 i et par timer. Og ja, så skal gulvet være færdigt inden der, så men det burde vi også kunne klare på et par timer. Så det var alt for mig. Jeg vil lige prøve at finde min bedre halvdel, så vi kan sige farvel i videoen. Så går vi lige op igen, og kan vi lige se gulvet en gang til. Det er jo det her gulv til 59 kroner per kvadratmeter. Så ikke hvad I synes om, det må jeg lige skrive. Så har vi jo også hvidtet det hele herinde. Vi har lige givet det, bare lige givet det en hurtig gang hvid. Og herinde, der har vi også sat
savsmuldstabel op og bare givet det en enkelt gang hvid. Det er utroligt, hvad bare sådan noget savsmuldstabel kan gøre ved et hus. Men det var alt fra os i den her video. Vi vil fortsætte med gulvet. Hvis du kan lide videoen, giv videoen en like. Se jer nye til vores kanal. Meget velkommen til at subscribe til vores kanal. Ellers så, ja, var det alt igen for os. Så må I bare have en rigtig, rigtig dejlig dag. Hej, hej. Søndag. Søndag. Jamen, det er, de får den. Nå, det er søndag i dag. Videoen kommer op søndag i dag. Ja. Og hvis du ser den mandag, så må du også have en god mandag. Og hvis det er onsdag, måske. For så er der lang tid til weekend. Hej, hej. Hej, hej.